Jeg hedder Carl Jørgen Nielsen. Jeg er organistassistent i Vordingborg Kirke, og vi skal til seniorsang i Holsted Kirke. Jeg har været organist, vikar hernede i 3 måneder for snart mange år siden, og i den forbindelse så startede vi en sangcafé, eller de kalder det seniorsang hernede. Og der kommer en hel del mennesker, og konceptet er, at vi lægger nogle sedler ud på bordet, og så kan folk skrive, hvad de gerne vil synge næste gang. Og samtidig kommer der så mange ønsker, så det kan vi simpelthen ikke nå. Vi havde en gang, hvor der var 39 ønsker, og vi kan højst nå 20 sange i løbet af dagen. Og det gør vi, fordi at så kan jeg nå at forberede en lille smule om de forskellige sange, fordi alle sange har jo en historie. Enten er der en historie fra komponisten eller forfatteren, eller også er der en anden sjov historie om en sang. Og det betyder også, at vi synger normalt efter højskolesangbogen, men det betyder også, at vi kan have andre sange med. I dag har vi for eksempel en sang af præsten Bruno Rasmussen, som hedder Kirkeåret bid for bid, hvor vi skal høre om, hvad man spiser i folkekirken på de forskellige tidspunkter ved spaghetti-gudstjenester, hotdogs-gudstjenester osv. Og samtidig så bruger vi jo så højskolesangbogen, og der er jo en masse dejlige sange, som folk ønsker at synge. Men der kommer jo også tit nogle andre ønsker. Der er for eksempel et ønske, vi skal have i dag, den uforglemmelige Osvald Helmuth-sang, Kys mig godnat. Så det er et meget bredt udsnit af sange, vi bruger. Og jeg kan sige, at jeg har ikke blot sangcafé her. Jeg har også startet en nede i Nyråd Præstegård nede i Vordingborg, og jeg var også vikar i Ringsted, og der startede jeg en, som så er overtaget af organisten deroppe. Og det er faktisk noget ganske udmærket noget, synes jeg, fordi dels så er der noget socialt, at folk de kommer tidligt, og de sidder og snakker sammen, og vi har selvfølgelig også kaffe, og der kan folk sidde og snakke sammen, og så får vi sunget noget, og samtidig så kommer der også nogle mennesker, som vi ikke ser så meget i kirken. Så det er faktisk et ganske udmærket aktivitet, denne her. Og folk ser ud, som om de er glade for det. Det siger de i hvert fald bagefter.